Hvis vi skal bruge vores forbrugers eller borgernes data, så handler det jo i høj grad om, at der skal være en tillid til, hvad de data bliver brugt til. Og at borgeren ligesom kan regne med, ligesom man i den analoge verden har en form for privacy, at jeg er beskyttet, når jeg er inden for mine egne livsrammer, så kan jeg ligesom passe på mine informationer omkring mig selv og kunne kontrollere, hvem der ved hvad af mig. Og derfor er det stor betydning for børn, voksne, forbrugerne, borgerne, hvad det er, de oplever, der sker med deres data, og under hvilke omstændigheder de kan føle sig trygge ved det, der foregår. Momio er et socialt medie for børn, og i virkeligheden så er sociale medier, det er jo sjovt, og der er mange, der anvender det, og vi bruger sociale medier i dag til at kommunikere med hinanden på. Mange børn bruger så de amerikansk-baserede medier, såsom Instagram og Snapchat og Facebook som medie, eller det kinesiske TikTok. Men alle de medier er i virkeligheden lavet til voksne, og deres sikkerheds- og privatlivsindstillinger er ikke lavet til børn. Og man skal være 13 år for at faktisk bruge de services. Så det vi gør med Momio, det er i virkeligheden at skabe et socialt medie, som er målrettet de børn, der er i alderen 7-13 år. Hvor de kan lære omkring brugen af sociale medier. Hvad skal man gøre, hvad skal man ikke gøre? Hvad skal man ligesom publicere? Hvad skal man tænke over i den forbindelse? Og så skaber vi en sikker platform under det, sådan at både børnene og forældrene kan føle sig trygge. Og da vi har den her position om at være børnenes første sociale medier, og vi også ønsker at være trygge, både for børnene, men også over for forældrene, så bliver vi nødt til at gøre noget. Og der var det heldigt, kan man sige, at teknologien også begyndte at være inden for et område, hvor man kunne arbejde med det. Så derfor i 17, der gik vi sammen med et amerikansk baseret firma og lavede billedmoderation. Og på baggrund af kunstig intelligens. Det viste sig at være så succesfuldt, at vi begyndte at kigge efter, hvordan kunne vi så få fat i at gøre det samme på tekst. Og der gik vi på udkig efter, hvad fandtes der egentlig derude af partnere. Og vi ville gerne have fat i en nordisk spiller. Vi fandt så Utopia Analytics, som var førende inden for tekstanalyse. Utopia Analytics is a text analytics house, and we are able to analyze all the languages in the world. So we have the very same machine learning algorithm being able to understand any language. We have a tool which is very powerful in a way that it doesn't need a lot of programming and rule setting beforehand. It just needs training data, which is just something that exists in our customers' databases already. So we have added to our customer contracts a clause that both us and our customers have to follow the United Nations Declaration of Human Rights. Der, hvor vi gør en forskel, det er, at alt indhold, både billede og tekst, bliver præmodereret ved hjælp af kunstig intelligensbaserede modeller. Og det betyder egentlig, at når en bruger på Momio ønsker at publicere et billede eller skrive en tekst, så bliver det analyseret først. Det er ikke noget, som brugeren egentlig opdager, men hvis det ikke lever op til de regler og krav, vi har, så bliver det simpelthen ikke publiceret. Og når vi snakker tekst, så får brugerne også at vide, hvorfor måtte det ikke blive publiceret. Det vil sige, er det dårligt sprog, kan det have mobbende karakterer, eller kan der være andre ting. Det kan også være nogen, der efter andres password, det sker også, jamen så får de ikke lov til at publicere det. Men det, der så i virkeligheden er fordelen her, det er, at vi tager fat i den dårlige opførsel, hvor det sker. Og så får barnet eller brugeren mulighed for at rette ind i virkeligheden. Og på en måde, der kommer der et læringsloop. Fordi man kan jo godt snakke om det over i skolen eller hjemme hos sine forældre, men der, hvor vi tror, at læringen den er stærkest, det er i virkeligheden, når man kan gå ind, når der sker noget, og egentlig være med til at påvirke det i en positiv retning. Og det er det, vi bruger kunstig intelligens til. AI is the future. So currently those companies who use AI, they are ahead of other companies. And they will get a competitive advantage of that because AI obviously have benefits in routine work and in knowledge work, what has earlier been done by humans. Jeg tror, i Danmark har vi nogle af de bedste forudsætninger for at arbejde med digital ansvarlig. Vi har en høj grad af tillid i vores befolkning i dag. Rigtig mange af os bruger digitale løsninger fra NemID, borgerportal til i virkeligheden at handle på nettet, om vi så køber rejser eller vi køber varer og tjenesteydelser.
Og det er klart, at den tryghed og den tillid, der er omkring det, er enormt vigtigt for os at bevare i de kommende år, hvor vi helt klart skal komme til at bruge flere data på at udvikle flere spændende og gode løsninger i virkeligheden til at lave mere personlig medicin, til at kunne løse nogle af klimaudfordringerne, til at kunne en lang række ting, der kræver det data, og der kræver det kunstig intelligens. Vi har en situation i dag, hvor forbrugeren har svært ved at orientere sig, og derfor vil mange jo i starten være usikre på, hvad betyder det for mig, og det er det, vi skal prøve at finde en model for, hvordan kommunikerer vi det her simpelt og gøre det kommercielt interessant.